Jeg er klar. Nu skal vi se, hvordan man ligesom starter en boksopvaskemaskine. Man starter først med at kigge, om der er glas og diverse redskaber, så vi ikke vender i bestikholderen heroppe. Så med skål og kigger, om skålen er der, hvor det skal være. Så bagefter går man herned og kigger, om gryder og tallerkener, de er som de skal være, og bestik er, hvor de skal være. Derefter, så tager man denne her, så åbner man, putter den her herned, tog den her, smider den her ud, lukker man den her, så tænder man der på ovnen, så trykker man der EQ 50, og derefter trykker man på start. Og så skulle den automatisk gå i gang.